Jeg kører rundt på min cykel. Juhu! Jeg er ikke så god til at køre med en hånd mere end. Ja. Jeg gør det bare. Se. Jeg gør det! Jeg gør det, en hånd! Jeg gør det! Jeg gør det! Jeg gør det med en hånd. Yes! Jeg når det. Jeg når det. Please. Mere. Jeg mangler det. Nej. Jeg når det. Ja. Hov. Ved. Ha. Body. Ups. Der faldt jeg. Det er bare sjovt at køre på cykel. Det synes jeg i hvert fald. Og se. Der er lige en løbepark derinde. Så hvis vi kommer med ind til parken og møder mig, så ved I godt, hvor jeg er. Og please subscribe. Fordi jeg har nemlig noget lige nu, så please bare subscribe. Please subscribe. Please. Farvel.